Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video. Jeg føler ikke, jeg har vlogget i 100 år en madpakke. Jeg har været sengeliggende med dårlig ryg, så der har ikke rigtig været så meget, jeg kunne. Nu er jeg ved at have det bedre igen. Jeg kan begynde at gå og rejse mig op selv osv., så det er super fint. Så ja, nu tænker jeg bare, at vi skal have en solskinsrig lørdag sammen, som starter med, at vi lige får luftet ham her. Og måske også køber nogle rundstykker med på vejen hjem. Ingen tur i Rema uden et lille haul. Er vi enige? Jeg kom hjem med en pose Easy Chips rundstykker. Remas iskaffe, som smager herre meget af den der blå wienerkaffe, som alle drikker på Instagram. Og den er væsentligt billigere, den her. En ready to go falafel rissalat, fordi den var sat ned. Og så tænkte jeg, den skal jeg lige prøve. Og det er ikke så tit, man finder vegetariske færdigretter, færdige salater. En klovbrød ost skal der til, når man skal have rundstykker. En pære banan yoghurt til futte. En iskold multifrugt juice, fordi herren i huset bad om det. Og last but not least, en vandmelon. Og jeg har været så uheldig med vandmelon de sidste rigtig mange uger, så nu tog jeg bare en eller anden, og så må det være det. Fordi altså, de har smagt vand alle sammen, og det er bare ikke, det er ikke fedt. Det er ikke rart. Jeg er fuldt ud bevidst om, at jeg mere eller mindre ligner udskidt æblegrød pt. Hej Max. Og jeg trænger til et bad, og det skal også nok komme senere. Men jeg tænker, at det bliver, når Fulda og jeg har filmet den video, som han skal... Max! Som han skal til at filme lige nu. Jeg har nemlig lige nogle timer, jeg skal have arbejdet for ham. I dag ender vi skal til familiefødselsdag i aften, så det bliver spændende. Og nu sidder jeg lige og drikker en Monster og prøver at se, om ikke jeg kan få lidt energi i kroppen, for jeg har virkelig sovet dårligt på det seneste. Og det er træls over en længere periode. Camera woman on duty. Så vil jeg altså spise noget lækker morgenmad og se Friends og så videre. Det var ikke godt nok til prinsessen, så nu prøver vi lige igen. Så vil jeg altså få at spise morgenmad, og I må lige undskylde det svenske hår. Klar? Ja. Der er gået en del timer, hvor jeg ikke har opdateret, fordi jeg har ikke lavet noget, der var værd at berette noget som helst om. Jeg har bare arbejdet, og så har jeg snakket lidt med min mor, og Fulda har været ude at gå 5 km. Det er sådan en challenge, han har med sig selv, hvor han en gang om ugen går en 5 km tur alene. Og så har jeg bare været i bad og fået gjort mig det klar i mellemtiden. Eller jeg har ikke fået gjort mig klar, det er det, jeg skal til nu. Hold da op, det var en masse snak for bare overhovedet egentlig ikke rigtig at sige noget. Vi skal hjem til Fuldas mor, og det skal vi, fordi Fuldas storebror Mikkel har fødselsdag i dag. Og det skal vi selvfølgelig hjem og fejre. Happy birthday. Og i den anden vil jeg lægge en lille smule makeup, og der var faktisk en, der spurgte i min sidste vlog, om jeg ikke vil vise, hvad for noget makeup jeg bruger, og det vil jeg gerne, men jeg bruger ikke særlig meget, så det kan om sommeren. Jeg kan godt finde på lige at gå ind med den her primer på min hud, som er fra Maybelline, og det er den lyserøde, fordi den giver sådan lidt en glød, og den kan købes i normal, kan jeg fortælle jer. Bare fordi sådan, at jeg ikke rigtig bruger andet, altså jeg bruger ikke foundation eller noget, når det er varmt udenfor, fordi jeg føler, at det bliver mærkeligt, når man sveder og sådan lige hurtigt. Bum bum. Og det eneste, jeg bruger udover den, er faktisk den her øjenbryns farve, som er i pulverform, vil man vil kalde det. Og så bruger jeg den sorte, fordi jeg har sorte øjenbryn, og så tegner jeg min øjenbryn op med den. Og så bruger jeg den her mascara, som også er fra Maybelline. Og det er sådan set det. Den her, den er bare købt i normalt til 26 kroner eller et eller andet. Den koster virkelig ikke særlig mange penge. Så that's it. Og det vil jeg lægge nu, så vi kan komme afsted mod Lyngby City. Så har vi fået spist noget lækker mad, vi har fået fejret Mikkels fødselsdag, og nu er Sofus og jeg sammen med Max på vej til Rungsted, fordi der skal bades åbenbart med Sofus' anden storebror Rasmus og Niklas, og det bliver bare hyggeligt. Jeg tror, jeg bliver ovenvande, for jeg har ikke rigtig badetøj med, og det bliver noget andet. Men jeg har aldrig været i Rungsted, tror jeg, så det skal nok blive super fint, og så er der lige golden hour. Jeg skal simpelthen lade være med at kigge ind i den skærm der hele tiden. Undskyld, venner. Ej, det var hyggeligt med sådan en perfekt solskin sommeraften. Og hvem ved, hvor mange vi har tilbage af dem i Danmark. Nok ikke så mange. Og drengene er foretrop deroppe. Hvad er den her?
Så er vi hjemme efter familiefødselsdag og Rungsted Havn hygge, og det var faktisk ja, hyggeligt. Jeg har aldrig som sagt været i Rungsted, og den havn der, den kunne altså bare noget. Der var flot, og vi ramte os lige golden hour på en rigtig solrig dag, og noget med vandet var 24 grader eller sådan noget, var det ikke? Jo. Ja, det var, det var sådan en af de der helt perfekte sommeraftener, man ser i film. Og den vil vi nu fortsætte med snacks i sengen og et afsnit Friends, inden vi lægger os til at sove. Klokken er nået at blive 10. Og mor for alle trætte. Og hvorvidt det her det bliver afslutningen på vloggen, eller om den fortsætter i morgen, det skal jeg ikke kunne sige. Det bliver i hvert fald det for i dag. Og så vil jeg kaste mig ud i min første træning. Nok bare cardio. Siden onsdag, hvor jeg har ligget med lændesmerter. Wish me luck. Søndag, venner, og jeg er kommet hjem fra fitness, og jeg har begået den fejl, at jeg kommer til at ligge mig på sofaen, så nu kommer jeg aldrig op igen, men det er egentlig også fint nok. Jeg tænker lige at tage mig et par timer her, inden jeg går i bad, fordi Fute han er sammen med en af hans venner, hvor han skal se fodbold. Det gør de hver søndag, så den har jeg sådan stort set altid for mig selv. Og ja, så har jeg jo så som sagt trænet for første gang siden i onsdags i dag, hvilket er ret lang tid for mig. Ikke noget styrketræning eller noget. Jeg stod bare lige på en cross trainer, for det er lidt det, min krop kan holde til. Og så lavede jeg lidt lændestræk, så det var super rart bare at være en lille smule i bevægelse igen. Fordi det har jeg godt nok savnet. Det er sådan lidt mit frirum, og der jeg sådan kan slå hovedet fra og bare være mig. Så det var rart. Jeg tør bare ikke gøre noget, der gør den mindste smule ondt, fordi jeg er så bange for at få ondt i lænden igen. Men nu har jeg altså som sagt lagt mig i sofaen, og mens jeg havde ondt i lænden, der så jeg Pitch Perfect 1 og Pitch Perfect 2, og nu har jeg fundet Pitch Perfect 3, som jeg faktisk aldrig har set på YouTube film. Så den har jeg lejet, og den tænker jeg, at jeg skal bruge min søndag eftermiddag på at se, mens jeg spiser de her easy tips og drikker en Max. Hvis det her ikke er søndag, venner, så ved jeg ikke, hvad det er. Så fik jeg vist også brugt tilpas mange uproduktive timer på den her sofa her. Så nu vil jeg hoppe i bad, og så vil jeg redigere den færdig, så den kan komme op til jer i morgen. Så der ikke går 1000 år, før der kommer en ny video ud til jer. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, må I selvfølgelig meget gerne give et like, og I må også meget gerne subscribe til min kanal, hvis I ikke gør det i forvejen. Og hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv hund nede i kommentarfeltet. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste vlog meget snart. Hej hej.